Hej og velkommen til Kongeåen Trail Center. Mit navn er Lasse, og i dag vil jeg gerne have lov til at præsentere den her bådtrailer Wind Ocean 2000. Det er en bådtrailer med en totalvægt på 2 tons. Du har en lasteevne på 1500 kg, og bådtrailer, der går op til 24 fod, kan læses på den her. Du har en sporvidde i selve traileren på 198 cm. Selve trailerens chassis er fuldsvejst og varmegalvaniseret. Den har vandtætte lejer og rustfri bremsekabler. Den er udstyret med 2 gange sideruller plus 2 gange superruller i bag med vipfjervang. Der forefindes også 4 gange bundruller, stævnstøtte, justerbare spil. Bådtrailerens chassis er udstyret med nogle profiler langs deres vej sammen med galvanisering, hvor det er muligt at flytte på akserne. Det gør, at du bedre kan centrere der, hvor vægten skal ligge, er akserne også placeret der. Går du lidt længere tilbage her, så har vi lygtebommen. Den kan pilles ud i 2 forskellige punkter. Du kan tage hele lygtebommen ud. Ellers, for at spare plads, for findes der 2 gange lukketøjer her, som man piller op. Så er det snart tid til at få ny bådtrailer. Så tøv ikke med at gå på hjemmesiden www.kongeo.dk eller ring 75 38 620. Ellers så kom ud og se den i virkeligheden. Vi ligger lige ved motorvej E20 på afkørsel 69 i Brørup. Rigtig god dag. Moin.